frem. Vi er en bred kreds, der er både fra skoler, grundskoler, friskoler, efterskoler, der er mange fra kommuner, både på skoleområdet og på forvaltningsområdet, der er udviklingsafdelinger, der er iværksættere, der er studerende, der er idrætsorganisationer for eksempel, der er skoleorganisationer, som er skoleidræt. Stor kreds af folk her i dag. Så der er alle muligheder for at få snakket sammen til værs om det emne, som optager sig alle sammen, nemlig bevægelse og læring i forhold til børn og unge. Skabe nye kontakter, dyrke nogle af de gamle, få nye spørgsmål med hjem, og måske også sende nogle spørgsmål med den vej. Så det skal I bruge dagen til. Det har jeg også tænkt mig sammen. Jeg er jo idrætslærer, så bevægelsesbånd og bevægelse i undervisningen, det er genialt. Det er svært at få det til at fungere nu, men det får vi til at fungere på et eller andet tidspunkt. Vi arbejder med det, og responsen fra vores elever og vores forældre er, at det er kanonfedt. Og der er bare muligheder i det. Vi skal bare arbejde med det og udvikle det. Og den lange skoledag giver jo netop mulighed for, at der kan være noget bevægelse i løbet af dagen. Det var der jo ikke før. Altså, jeg har undervist kun i overbygningen, og jeg kender ikke nogen elever, der ikke er glade for noget bevægelse. Jamen, jeg synes, det er rigtig fedt, at det er blevet fastlagt nu, at de skal bevæge sig meget mere. Jeg synes, det giver nogle muligheder for os, at vi kan styre noget mere af bevægelsen. Udfordringen, synes jeg, at lige nu, så skal alle gøre det, og der er sådan nogle pladsmæssige udfordringer. Det er svært at lave en masse bevægelse inde i klassen, og det er svært, når alle andre også skal være ude på gangene og rundt omkring på arealerne. Så det er en stor udfordring, men det er en udfordring, der er spændende. Reformen kan give rigtig mange gode muligheder for bevægelse i skolerne, og det skal der også være til stede. Men der er også udfordringer i form af, at lærerne jo mange steder mangler opkvalificering. Og vi har faktisk lavet en undersøgelse her i årsskiftet, der sagde, at 60% af dem simpelthen ikke følte sig klædt på til at komme ud og lave bevægelser med børnene. Kvalificeret bevægelse, meningsfuld bevægelse. Så det, der er tid til nu, det er at sige, at vi ved, at der er en sammenhæng, der er en potentiel sammenhæng, men det handler om nu, det er at sige, hvordan skal vi lave bevægelsesaktiviteter? Hvordan skal vi strukturere dem? Hvornår? Hvilke faktorer betyder noget, for at vi rent faktisk får noget ud af det? For at vi får gode bevægelsesaktiviteter. Det er sådan set det primære mål. Det, der er tankelæggende, det er, at blandt de børn, der er i rigtig god form, heroppe, der er faktisk ikke ret mange af dem, der scorer lavt i de boglige test. Der er masser af børn, der er i dårlig form, som scorer højt, men der er ikke ret mange børn, der er i god form, der scorer lavt. Og det er jo i hvert fald en overvejelse der. Så det gode ved det her, det er jo så, at børnene jo rent faktisk ikke bare altid gør, hvad der bliver sagt. Så selvom de får at vide, at de skal gå, og det er en liste, de kan tage, så lige så snart de kommer ud af døren, så fiser de afsted, når de er ude fra lærernes synsvinkel. Eller så gør de det, at når de skal liste, så laver vi sådan det, man lærerne skulle kalde sådan en listeparodi. Så de gør sådan her. Så lister de afsted på den måde. Så får de jo alligevel brugt energi, og så synes lærerne alligevel, det er lidt charmerende, og så gør de det. Jeg synes, det er fuldstændig genialt, at man har sammentænkt en meget, meget tung forskningsenhed med en enhed, som har hænderne helt nede i den faglige praksis. At man har de meget, meget stærke validerede forskningsresultater fra SDU og den tunge forskningsgang, der foregår på gangene der. Og man har seminarerne, man har lærerne, man har helt nede hos eleverne, helt nede i praksis. FIBEL står inden for at kunne lave noget god forskning, der kan sige, hvad er meningsfuld bevægelse, og hvad kan vi forvente, der sker af resultater. Og det er noget, dansk skoleidræt kan bruge til at formidle videre ud til lærerne. Udfordringerne ved meget forskning, det er jo, at det måske ikke kommer ud over rampen og ud til lærerne. Og det kan også nemt komme til at lyde som om, at hvis man smider børn ind i et hamsterhjul i den ene ende, så kommer de ud som lærerne og sunde børn i den anden ende. Og det er jo heller ikke sådan, det skal være. Så det er en af de helt store udfordringer, både som en dag som i dag, og budskabet generelt omkring fysisk aktivitet og læring, at almindelig veltilrettelagt undervisning og god didaktik, det er jo altafgørende, uanset om så handler om aktivitet eller musik eller hvad det er. Men jo mere viden, der kan underbygge det, vi gør, jo bedre.